Der er et bedrag i verden så enormt, at 99,9% af verden bliver bedraget. Dette bedrag har været så godt skjult, at hele historien er blevet omskrevet for at skjule det. Dette er det sidste bedrag. I stedet for at få dig til at vente til slutningen af videoen med at afsløre dette sidste bedrag af Lucifer, den faldne, vil jeg bare sige det lige nu. Klart og enkelt. Sandheden er ganske enkelt, at Jesus Kristus allerede vendte tilbage for sit andet komme tilbage omkring år 73 efter Kristus. Lad mig gentage dette igen. Jesus Kristus, verdens herre og frelser, vendte allerede tilbage for sit herlige andet komme for mange år siden. Det er ikke en begivenhed, der vil ske i fremtiden. Dette er en ret dristig påstand og går imod enhver historiebog, der nogensinde er skrevet, bortset fra Bibelen. Bibelen, Guds hellige ord, understøtter denne påstand 100%, og resten af denne video vil blive helliget denne sandhed. Så en gang mellem 70 og 75 AD. Den nøjagtige dato er ikke vigtig lige nu. Jesus Kristus vendte tilbage. Han dræbte antikristerne, ødelagde den røde drage og sendte alle Satans håndlangere til det bundløse hul, hvor de, sammen med Satan, Hal-El, som han kaldes i Bibelen, var lænket sammen i tusinder af år i den bundløse afgrund. Afgrunden. Disse 1000 år var kendt som Kristi 1000-årige regeringstid. En tid, hvor ondskaben ikke var til stede på jorden, og verden var uskyldig og genfødt. Jesus, Messias regerede, og verden havde fremgang. Efter Jesu Kristi 1000-årige regeringstid blev Satan løsladt fra det bundløse afgrund for en kort sæson. Og under hans korte løsladelse ville Satan og hans håndlangere være fri til at bedrage hele verden. Dette ville være en tid med ultimativ bedrag, hvor sort er hvidt og forkert virker rigtigt. Og det er den tid, vi lever i nu. Tiden for den lille sæson. Nu er tiden for det store bedrag. Den moderne verden. Og 99,9% af verden er bedraget. Nu er det tid til at se på beviserne. Lad os se på beviset, og beviset vil komme fra ingen ringere end åbenbareren selv, Johannes af Patmos. Der Schlüssel zur Aufdeckung dieser letzten großen Täuschung wird Johannes der Offenbarer sein, der Autor des Buches der Offenbarung. Und hier beginnen wir unsere Geschichte. Über Johannes den Offenbarer ist sehr wenig bekannt. Andere Namen für ihn könnten Johannes der Evangelist, Johannes von Patmos, Johannes der Göttliche und Johannes der Theologe gewesen sein. Der allgemeine Konsens besteht darin, dass Johannes der Offenbarer derselbe Johannes war, der das Johannesevangelium geschrieben hat. Dies war Johannes, der Jünger, der Bruder von Jakobus, dem Jünger, Sohn von Zebedeus und Salome. Johannes wurde im Lukas, Markus und Matthäus Evangelium mehrfach erwähnt. Aber seltsamerweise wurde er im Johannesevangelium kein einziges Mal erwähnt. Stattdessen wird im Johannesevangelium der Jünger erwähnt, den Jesus 5-mal am meisten liebte, und die meisten Gelehrten sind zu dem Schluss gekommen, dass diese Person, der Jünger, den Jesus am meisten liebte, tatsächlich Johannes der Jünger war, der Autor, der das Evangelium verfasst hat. Zur Zeit Jesu war es für einen Schriftsteller üblich, seinen eigenen Namen in seinen Schriften nicht zu erwähnen. Es war eine Form der Demut und Distanzierung von der Geschichte. Wenn also Johannes, der Jünger, das Johannesevangelium geschrieben hat, was eine ziemlich sichere Annahme ist, macht es Sinn, warum der Jünger Johannes kein einziges Mal im Evangelium erwähnt wurde. Im Grunde wollte er Drop selbst nicht namentlich nennen. Entgegen der landläufigen Meinung war die Bezeichnung der Jünger, den Jesus am meisten liebte, alles andere als ein Ausdruck von Stolz. Stattdessen bezog sich John mit großer Demut auf sich selbst.
Die tatsächliche Übersetzung aus dem Griechischen mit der richtigen Zeitform lautet, der Jünger, den Jesus weiterhin liebte. Das heißt, Johannes war demütig und fühlte sich gesegnet, dass Jesus Christus ihn trotz seiner vielen Fehler weiterhin liebte. Das könnte sogar der Grund sein, warum er seinen Namen im Johannesevangelium kein einziges Mal erwähnte. Er fühlte sich nicht würdig. Nun macht es für unsere Geschichte absolut keinen Unterschied, ob Johannes der Offenbarer und Johannes der Jünger dieselbe Person waren oder nicht. Kein einziger Unterschied. Aber wenn Johannes der Jünger Johannes der Offenbarer war, dann war dieser Mann dafür verantwortlich, mehr vom Neuen Testament zu schreiben als jeder der ursprünglichen 12 Jünger, etwa 20% des Neuen Testaments. Er hätte das Johannesevangelium, die Johannesbriefe 1, 2 und 3 und das Buch der Offenbarung geschrieben. Nur Paulus und Lukas haben mehr geschrieben. Aber es war Johannes, der Jünger, den Jesus weiterhin am meisten liebte, dem Gott die endgültige Offenbarung der Wiederkunft Christi anvertraute. Im Jahr 33 NCHR, nach dem Tod, der Auferstehung und der Himmelfahrt Jesu Christi, taten die 12 Jünger, was ihnen aufgetragen worden war, und verbreiteten die frohe Botschaft an viele Menschen. Während er das Evangelium Jesu Christi in Rom verbreitete, wurde Johannes der Offenbarer verhaftet und zum Tode verurteilt, indem er ihn in einen Bottich mit kochendem Öl warf und völlig unverletzt herauskam. Es hieß damals, dass jeder, der das Ereignis im Kolosseum miterlebte, sofort auf die Knie ging, zum Christentum konvertierte und den einen wahren Gott anbetete. Einige Überlieferungen besagen auch, dass auch Johannes der Offenbarer bei lebendigem Leib verbrannt und gezwungen wurde, Gift zu trinken, und nachdem er beides überlebt hatte, wurde er auf die kleine griechische Insel Patmos verbannt, die damals eine Gefängniskolonie war. Hier erhielt Johannes der Offenbarer von Gott, dem Allmächtigen, die Gabe der Prophezeiung und schrieb das Buch der Offenbarungen. Das Jahr war 95 NCHR, wie die meisten Gelehrten zustimmen würden. Einige Zeit später wurde Johannes der Offenbarer aus Patmos entlassen und reiste nach Ephesus auf der griechischen Insel Iona, wo er um das Jahr 100 NCHR eines natürlichen Todes starb. Es wird angenommen, dass dort auch sein Leichnam begraben liegt. Er wurde etwa 100 Jahre alt und war der einzige Jünger, der Überlieferung nach nicht den Märtyrertod erlitt. For virkelig at forstå Lucifers, de faldende, store endelige bedrag, er vi nødt til at genoverveje datoen for 95 efter Kristus, hvor åbenbaringsbogen blev skrevet. De fleste historiske og bibelske forskere er enige om, at åbenbaringsbogen blev skrevet omkring år 95 efter Kristus. Men grunden til det bliver aldrig helt set på. Åbenbaringsbogen er dateret til 95 efter Kristus, hovedsageligt på grund af en mand, Eusebius af Caesarea, en græsk forfatter, der levede fra omkring 260 til 339 efter Kristus. Eusebius anses for at være kirkehistoriens fader, og i sine skrifter, Ecclesiastical History, skriver han, at efter at Domitian havde regeret i 15 år, lykkedes det for Nerva. Domitianus domme blev annulleret, og det romerske senat dekreterede tilbagevenden af dem, der var blevet uretfærdigt forvist, og genoprettelse af deres ejendom. De, der forpligtede historien fra dengang til at skrive, fortæller den. Også på det tidspunkt fortæller historien om de gamle kristne, at apostlen Johannes efter sin forvisning til øen tog bolig i Efesus. Kejser Domitian regerede Rom fra 81 til 96, og hans efterfølger, kejser Nerva, regerede Rom fra 96 til 98 efter Kristus. Så hvis kejser Domitian dømte Johannes Åbenbareren til Patmos og kejser Nerva løslod ham, ville Johannes være blevet løsladt fra Patmos i år 96 efter Kristus. Og det er derfor, de fleste historiske forskere har fastslået, at Johannes Åbenbareren sandsynligvis skrev åbenbaringsbogen omkring 95 efter Kristus, eller et par år før. Nu er spørgsmålet tilbage, kan vi stole på, hvad Eusebius skrev? Eusebius blev trods alt født omkring 230 år efter Kristi fødsel. Han havde aldrig mødt Johannes Åbenbareren. De fleste historikere siger ja, selvfølgelig kan vi stole på Eusebius, han er trods alt kirkehistoriens fader. Eusebius var angiveligt en elev af Irenaeus, en anden kirkefader, og Irenaeus var angiveligt en elev af Polygot,
Another Church Fader og Polygot var angiveligt en direkte disciple af Johannes Åbenbareren. Igen, mere grund til at vi skulle stole på Eusebius. Så der er et par grunde til, at vi bør stole på, hvad Eusebius siger. Er der nogen grund til at tvivle på, hvad Eusebius siger? Eventuelt. For det første udtalte Eusebius, at åbenbaringens bog burde og ikke skulle medtages i Det Nye Testamente. I sine skrifter Ecclesiastical History beskriver Eusebius 4 kategorier af tekster. 1. Tekster, der er universelt anerkendte, homologumena. 2. Den lille håndfuld tekster, som er omstridte, men af mange anses for at være autoritative og rentable, antilegumena. 3. Bastard, tekster, der måske har acceptabel teologi, men som alligevel mangler apostoliske akkreditationer. Das Rätselhafte daran ist, dass Eusebius das Buch der Offenbarung als Nota einstuft, einen Bastardtext, der nicht in die Bibel gehört. Eusebius schreibt, aber hier ist es vernünftig, zusammenzufassen, was getan wurde, die offensichtlichen Schriften des Neuen Testaments. Und die heilige Tetrade der Evangelien muss in den ersten Positionen angeordnet werden, denen das Buch der Apostelgeschichte folgt. Und danach müssen die Briefe des Paulus gezählt werden, dann daneben der frühere Brief, der angeblich von Johannes stammt, und ebenso muss der Brief des Petrus bestätigt werden. Darüber hinaus muss, wenn es richtig erscheinen sollte, die Apokalypse des Johannes hinzugefügt werden, deren Meinungen wir zu gegebener Zeit darlegen werden. Zu den Unehelichen gehören das Buch der Apostelgeschichte des Paulus und das Buch mit dem Titel Der Hirte und die Apokalypse des Petrus, außerdem der Bericht von Barnabas und das Buch mit dem Titel Lehren der Apostel und noch weiter, die Apokalypse des Johannes, wenn es richtig erscheint. Das ist eine seltsame Sache für den Vater der Kirchengeschichte, die er schreibt. En anden grund til, at Eusebius kan være mistænkt, er, at han var kejser Konstantins personlige biograf og boede på paladset. Hans skrifter kan være blevet korrumperet gennem årene. Også det faktum, at hvis Jesus Kristus vendte tilbage i 73 efter Kristus, så kunne hele eller det meste af historien være forfalsket. Det kan meget vel være, at Eusebius slet ikke eksisterede. Måske eksisterede Konstantin heller ikke. Mere om det senere. Så svaret er nej. Vi kan ikke se på Eusebius som en troværdig kilde. Hvis åbenbaringsbogen virkelig blev skrevet i 95 efter Kristus, har vi andre uligheder. I åbenbaringen 10:11 står der: Og ja, Johannes, fik at vide, du skal igen profetere om mange folk og nationer og sprog og konger. Hvis åbenbaringer blev skrevet i 95 efter Kristus, John ville have været over 90 år gammel, og det ville have været svært at gå til mange nationer og profetere for mange mennesker. Et andet problem med 90 til 95 efter Kristus skrivedatoen for åbenbaringer er, at Johannes Åbenbareren skrev om Jerusalems hellige tempel, som om templet stadig stod. Han fik endda besked på at måle det i et syn. Grunden til, at dette er et problem, er, at Jerusalems hellige tempel blev fuldstændig ødelagt tilbage i 70 AD under oprøret mellem jøderne og romerne. Völlig zerstört bedeutet, dass kein einziger Stein übrig geblieben ist. Jesus Christus selbst sprach von der völligen Zerstörung des Tempels in Jerusalem, und einige, die ihn hörten, lachten spöttisch. Der Tempel von Jerusalem war zu dieser Zeit eines der größten Gebäude, die jemals gebaut wurden, und die Menschen konnten nicht glauben, dass er jemals zerstört werden könnte. Ist es möglich, dass Johannes der Offenbarer nichts von der Zerstörung des Tempels von Jerusalem wusste, als er das Buch der Offenbarung schrieb? Oder dass er es vergessen hat? Unwahrscheinlich. Die Zerstörung des Tempels wäre für Generationen die größte Neuigkeit in der jüdischen Gemeinde gewesen. Und die Römer, die stolz darauf waren, den Tempel zu zerstören, hätten das Ereignis als Beweis ihrer Macht und Dominanz über die jüdische Gemeinde beworben.
Hvad nu hvis Johannes Åbenbareren havde skrevet åbenbaringsbogen i for eksempel 68 efter Kristus eller endda så tidligt som i 65 efter Kristus? Under kejser Neros regeringstid. Tingene ville give lidt mere mening. Det ville betyde, at det var kejser Nero, der blev kaldt Domitus, der havde dømt Johannes til Patmos og ikke Domitian. Nero var bredt kendt for sin forfølgelse af kristne. John ville have været omkring 60 år gammel, hvilket er en mere plausibel alder for ham at prædike for mange nationer og tungemål i stedet for at gøre det ved 90. Også det meste af det nye testamente synes at være skrevet før 70 efter Kristus. Det er kun åbenbaringens bog, der har en skrivedato på 25 år senere. Er der andre bibelske beviser på en tidlig skrivedato for åbenbaringen? Ja, der er. Og det kommer fra en anden Guds almægtige profet, som havde visioner om apokalypsen. Den profet var Daniel. Daniel var en jøde af kongelig afstamning fra Davids hus. Som ung blev han taget i fangenskab af Nebukadnezar II, konge af Babylon. Daniel er krediteret for at have skrevet Daniels bog i Det Gamle Testamente, som traditionelt er blevet dateret til at være skrevet omkring 600 før Kristus. Daniel fik visionen om apokalypsen af Gud den Almægtige, men han blev instrueret af en engel om at forsegle skriftrullerne, fordi begivenhederne ikke ville ske i lang tid. Johannes Åbenbareren fik forskellige instruktioner. Han fik besked på at åbne skriftrullerne, fordi disse begivenheder ville ske inden for kort tid eller hurtigt. På græsk Tarsius. Eller rettidigt. Tiden mellem Daniel og Johannes Åbenbareren repræsenterer næsten 700 års tid. Tiden mellem Johannes Åbenbareren og i dag repræsenterer mere end 1900 år. Så hvordan kan 700 år betragtes som lang tid og 1900 år kort tid? Et andet punkt er dette. Johannes Åbenbareren skriver også om 7 konger. Und es sind 7 Könige, 5 sind gefallen, und einer ist, und der andere ist noch nicht gekommen, und wenn kommt, muss eine kurze Weile bleiben. Und das Tier, das war und nicht ist, es ist das 8. und von den 7 und geht in die Verdammnis. Mange hævder, at de 7 konger er de 7 kejsere i Paulus' brev til romerne: Julius, Augustus, Tiberius, Caligula, Claudius, Nero og Galba. Galba og ikke Domitian. Hvorfor? For det første var Domitian ikke af det julio-klaudianske dynasti. Han kom fra det flaviske dynasti og regnes ikke for en del af det grundlæggende dynasti i Paulus' brev til romerne. For det andet blev Servius Galba Caesar Augustus, oprindeligt navn Servius Sulpicius Galba, født den 24. december 3 før Kristus og døde den 15. januar efter Kristus 69. Efter Nero døde, blev Galba gjort til kejser var Rom i 7 måneder i 68-69 efter Kristus. Galba var officielt den sidste kejser i det julio-klaudianske dynasti. I det dynasti ville Nero være den 6. konge i rækken af 7. De 5 faldne konger ville være Julius, Augustus, Tiberius, Caligula og Claudius. Den, der er konge, ville være Nero, den regerende kejser på det tidspunkt. Og den anden, der ikke er kommet, ville være Galba. Igen er dette et yderligere bevis på, at Johannes skrev åbenbaringer under Neros regeringstid og ikke Domitianus. Hvis Johannes Åbenbareren havde skrevet åbenbaringsbogen under Nero Caesars regeringstid, ville mange andre forfattere have skrevet om den, men desværre eksisterer der ingen skrifter til at bekræfte eller afkræfte dette. Bortset fra nogle få. Der findes den ældste kopi af åbenbaringer kendt. Det er Syrein-oversættelsen, som første gang blev udgivet af Deuteronomie i 1627. Titelindskriften til den syriske Peshitta-åbenbaringsbog. Peshitta betyder forenklet, siger åbenbaringen, som Gud gav til evangelisten Johannes på øen Patmos, hvortil han blev forvist af Nero Caesar. Så enten er en af de ældste overlevende kopier af åbenbaringer sand eller Eusebius' skrifter. Det ene skal være løgn, hvis det andet er sandt. Stadig flere beviser. Moratorian-fragment, der går tilbage til 170-190 efter Kristus, siger, dette værk af Johannes blev skrevet under Neros regeringstid. Den aramæiske Peshitta-version af Bibelen har en bemærkning, der placerer dens dato før 70 efter Kristus. På titelsiden til åbenbaringen står der, dette værk af Johannes blev skrevet lige efter Neros regeringstid, hvilket ville placere skrivedatoen til ca. 68-69 efter Kristus.
Monarkiske prologer, der går tilbage til 250-350 efter Kristus, hævder, at Paulus også skrev til disse 7 kirker efter Johannes bog, og dermed placerede skrivningen af åbenbaringsbogen før Paulus' skrifter. Så igen, hvis Johannes blev dømt til Patmos af Nero og ikke Domitian, så ville den seneste skrivedato for åbenbaringen være omkring 68 efter Kristus, 2 år før ødelæggelsen af Jerusalems tempel. Selvom dette strider imod det gængse historiesyn, udtalte Jesus Kristus det selv 3 gange i evangeliet. Han lovede, at han ville vende tilbage, og nogle af de mennesker i rummet, der lyttede, ville stadig være i live. På intet andet tidspunkt i Bibelen er der en mere definitiv tidslinje. Og sandheden har været der hele tiden. Venter bare på at blive set. Og Jesus Kristus bryder ikke sit løfte til os. Hvis han sagde, at han ville vende tilbage dengang, så gjorde han det. Slut på sætning. Periode. Fuld stop. OK, så nu tænker du, hvis alt dette er sandt, hvad skete der så med Kristi 1000-årige regeringstid? Det er et godt spørgsmål, som fortjener meget nærmere undersøgelse. Lad os sige, at Jesus Kristus vendte tilbage i for eksempel 73 efter Kristus. Han dræber den røde drage og dræber antikristerne og forviste det onde i tusinder år. Lad os sige, at Jesu Kristi 1000-årige regering startede i 100 efter Kristus, så Jesu Kristi 1000-årige regeringstid ville have været fra 100 efter Kristus til 1100 efter Kristus. Eller 80 efter Kristus til 1080 efter Kristus. Eller 73 AD til 1073 AD eller 75 AD til 1075 AD. Den nøjagtige dato er ikke vigtig, som du snart vil se. Så fra 100 efter Kristus til 1100 efter Kristus var der fred i verden. Denne tid er blevet kendt som Tartarias regeringstid. Som du måske eller måske ikke allerede ved, var Tartaria et kongerige tegnet på hvert kort før 1776, der pludselig forsvandt fra historien. Efter Kristi 1000-årige regeringstid, lad os sige, at det sluttede i år 1100, blev Satan løsladt for at bedrage hele verden og bedrage hele verden, han gjorde. En af de første ting, han gjorde, var at nulstille tidslinjen til 1776. Så år 1100 er faktisk året 1776, som var fødselsdatoen for den bayerske Illuminati, starten på den industrielle revolution, grundlæggelsen af Amerika osv. Satan og hans håndlanger gik travlt på arbejde, indtil hver optegnelse er blevet ødelagt eller forfalsket, hver bog er omskrevet, hvert billede er blevet malet om, hver statue og gadebygning er blevet omdøbt, hver dato er blevet ændret. Og processen fortsætter dag for dag og minut for minut. Historien er stoppet. Intet eksisterer undtagen en endeløs nutid, hvor i partiet altid har retorisk. Det var ikke så svært at narre verden. Et andet citat fra bogen, 1984, er han, der kontrollerer fortiden, kontrollerer fremtiden. Dette er et meget sigende udsagn. Den, der kontrollerer historiebøgerne, kontrollerer verdens fremtidige retning. Men den næste sætning er også meget sigende, hvis ikke mere. Den, der kontrollerer nutiden, kontrollerer fortiden. Så Satan nulstillede nutiden ved at nulstille tidslinjen. Og han og hans håndlangere var i stand til at samle al den avancerede tartariske teknologi og viden. Mens han og Illuminati-familierne havde fly og ubåde og kampvogne og computere i år 1776, havde resten af verden knap elektricitet og rindende vand og gik bare igennem den industrielle revolution. Han installerede derefter centralbanksystemet, der holder lande som finansielle slaver. Han skabte verdens monarkier ved at forfalske genealogier. Han skabte en verden, hvor nogle sulter, sover i frygt eller er syge. Det modsatte af tusindårsriget, hvor mad og energi var gratis for alle. Og resten er, som man siger, historie og en historie til en anden tid. Vær velsignet med at kende den sande sandhed om Jesus Kristus, Immanuel, verdens frelser, den enbårne søn af vores sande Gud, himlens og jordens almægtige skaber. Amen.